Her har vi så hr. Hjort. Han, nu prøver jeg lige at lave en film med hr. Hjort. Han har gået herude i vores nabolag i en halvanden måneds tid nu. Det er helt fantastisk simpelthen. Og man kan bare komme helt tæt på. For 5 minutter siden, der har jeg lige klappet ham. Rørt ham på snuden. Det har jeg også taget nogle billeder af. Så tænkte jeg, at nu vil jeg lige prøve at se, om jeg kunne filme ham lidt. Se der. Han står faktisk og æder min Nobilis, den hund. Nu er jeg ikke helt tilfreds, men nu er jeg faktisk ved at være ret tæt på ham. Jeg er kun 4 meter fra ham nu. Og som hver kan se, så er han jo fuldstændig i levende live. Det er, så vidt jeg kan se, så bliver det en ulige 12 ender. Hvad så, hr. Hjort? Er det en god dag? Skal vi lige prøve at se om... Ja, det er godt. Se her. Ja, det er godt. Det er bare perfekt det her. Se her, nu rører jeg lige lidt ved hans skevir. Det er ikke sikkert, at han er det, så nu går jeg lidt tilbage igen. Jeg ved ikke, hvor meget jeg tør her. Nu følger han efter mig. Se, det er faktisk det ser faktisk ud som om det bliver et rigtig flot, en flot 12-ender. Den har et fint udlæg, og det ser også ud som om, at den får en god tykkelse. Så kan du nu holde op med det der. Du skal ikke spise min Nobilis, vel? Skal vi lige prøve at røre lidt ved ham igen? Det er kanon det her. Jeg vender lige kameraet om. Det er måske ikke så godt. Ja, det er ret utroligt, det synes jeg. Han er faktisk en meget flot hjort. Det må man sige. Prøv lige at kigge over på mig, min ven. Og nu filmer vi lige lidt her. Og jeg håber også, der kommer lidt lyd med. Så kan man høre mig, han går esser. Jeg står 1 meter fra ham nu. Så han er meget, meget tam. Det vil jeg sige. Så, nu kommer han helt tæt på mig. Nu rører jeg ham lige lidt på næsen. Nu går jeg lige lidt tilbage igen, for jeg er ikke helt tryg ved ham, når han går så tæt på. Jeg skal lige passe lidt på. Jeg har jo ikke... man skal passe på ikke, og lige pludselig så bliver han måske forskrækket over et eller andet. Så jeg holder lige sådan et træ mellem ham og mig her. Jeg synes, det er ret utroligt det her. Går jeg lige herude på sporet igen. Jeg er ikke sådan helt tryg ved at være for tæt på. Men som I kan se, så er han faktisk et meget flot dyr. Så nu tror jeg slutter filmen. Nu er der vist ikke mere plads tilbage.